Og velkommen til vores onsdag stream på Playception.com. Ja, tror jeg. Vores Twitch er i hvert fald Playception.com. Whatever. Mit navn er Jesper. Og den næste halvanden times tid cirka, der skal jeg underholde jer. Det her, det er til sådan, jer, der kigger med bagefter på vores rebroadcast, så det er sådan lidt mere til jer, så I også ved, hvem vi er, og hvem jeg er. Men ja, vi skal spille noget Halo 5 Guardians, som vi også gjorde sidste uge. Havde det meget sjovt med. Join og Spartan Company. Hvad skriver de? De skriver ikke noget særligt spændende, så vi gør sådan der. Og så går vi ind og ser multiplayer, og vi ser Arena. I forhold til sidste uge, der er jeg blevet rang i almindelig slayer. Jeg er blevet Silver 1, åbenbart. Jeg aner ikke, hvad forskellen på de forskellige ting er. Så ja, tænker på, at vi egentlig bare spiller noget. Nu tænker jeg, at vi bare spiller noget Team Arena. Og så bare tager den derfra. Hør mig. Brokke mig lidt over, hvor dårlig jeg er. Sidste uge havde jeg, så spillede der slutningen af den, der er min kæreste, der sidder og kigger lidt med, så havde hendes datter sagt til sin mor, ej mor, han ligger så hele tiden ned og sover, det er da ret dumt. Hvilket så selvfølgelig er indlysende i, at jeg døde ekstremt mange gange, og det gjorde jeg også de sidste par kampe, der døde jeg ret meget. Så, lad os se, hvordan det går i dag. Det går sgu nok lige så dårligt, men altså, så længe vi har det sjovt. Break. Okay, breakout. Okay, det ser godt nok mærkeligt ud, det her. Okay, hvad satan er det? Kan man komme derhen? Nej, der kan man ikke. Okay, nu har jeg så lige siddet og spillet lidt Resident Evil de sidste par dage, så lige ind i. Au! Enemies grab the flag. 2-on-3. We found their carrier. 2-on-2. Protect our carrier. 1-on-2. Head to head. Alright, Anna. Okay, som man kan se, så kigger vi lige ned hos Enigma. Han døde så. Og min connection, den eller det er ikke min connection, der lagger sådan der. Så er vi tilbage. Der var lige lidt hikke i forbindelsen. Jeg havde ikke det Twitch engang, men fordi min forbindelse, jeg sidder altså på en 4, på en 100, hvad er det, en 140 forbindelse, så altså. Ej, pokker. Så det er ikke fordi mit internet der er så dårligt igen. Det her er så en objective style, kan jeg se. Head to head. Det er meget sjovt at se modstanderne. Round 1. Round 3. Okay, det her er i ikke noget, jeg sådan er særlig god til. Så jeg skulle simpelthen sensitivity lidt ned. Det er sådan også. Der er en shotty. Så samler vi shotgunen op. Yes, man. 3-on-2. 3-on-1.
round one. Jeg kan have fået nogle kills. Ah, det er fandme dårligt. Red team. Round four. Okay, den her game type, den er jeg ikke helt vild med. Så jeg lige transform and roll out. Spiller jeg Transformers, eller hvad fanden har jeg gang i her? Hey, jeg fik en. Ah, så kommer der en bagfra. Enemies grab the flag. Spotted the enemy flag carrier. Spotted the enemy flag carrier. Spotted the enemy flag carrier. One on two. Head to head. Okay, han er jo rimelig vild, han der. Så burde vi da have vundet den her. Hey, du kan ikke... Åh, det kan godt noget ellers. Round 5. Ej, det burde så sende i den sidste runde, det her. Hvad er det, der ligger der? Åh, det er flere carrier. Defend our carrier. Ej, hvor er jeg dårlig til det her. Hold nu op. Nå. Hostiles took the flag. Enemy carrier's been marked. Round lost. Round 6. Let's go to work. Ah, Jesus Christ. Defend our carrier. One on three. Hostiles took the flag. Okay, han en mod tre. Jesus. Her på at skyde på. Synes jeg rigtig, at han siger noget, som de har. Three on four. Three on three. Og det er faktisk ikke begyndt på igen. Nej! Two on three. For satan, der også. Facing elimination. Round 8. Okay, de har virkelig bare... De har hentet os. Ej, okay. We cannot let it slip. Nice. 2 on 3. 2 on 3. Go ahead, just play with the telephone.
One on two. One on two. Head to head. Contact you made. Smart. Round one. Thunder. Next round win. Oh, he's just on 4-4. Round nine. Round nine. Just one more time, Spartans. Hvad er chancen, mand? Der var bare en, der stillede op der. Progression, mean. Bare about it. Back. Det er i hvert fald ikke noget, vi skal der. Hijack. Warzone. Jeg gider ikke. Tag bare noget med standard arena. Breakout. Freefall. SWAT? Nah. Tag noget vindeslæger. Det bliver det, vi rocker. Bare noget standard slør. I'm gonna switch game shit. Ah. Arm så samlet over den der sniper op. Og en i helvede. Nej, ikke særlig godt lavet. Hvorfor? Bag på ham nu. Sådan der. I er helt skarpe, de her... controls endnu. Kommer på et eller andet tidspunkt. Jeg skal bare spille lidt længere. Stop! Kæft! Åh, oh, lad nu være med at lave. Ah! Hvad? Hvor fanden vil jeg droppe fra? Det var med din sætning. For
helvede. Jeg håber ikke, det lægger på rebroadcasten i hvert fald. Lige nu er der altså ikke nogen, der kigger med. Så. Det er altid noget, at der ikke er længere, der... Ah, come on, man. Gain the lead. He lost the lead. 10 seconds to sniper rifle. 10 seconds to sniper rifle. Ah, for dagen, for delen der også. Han er irriterende. Sniper rifles on the field. Han kan sikkert heller ikke andet end en assault rifle. Oh. Ah. Okay, pistol kunne han også finde ud af. Ah, come on! Jeg har lige blevet dræbt af Satans hamster. En gæst? Nej, det var det ikke. Hej, hvor er jeg dårlig. Satan der også. Også hvis jeg så også skulle huske, hvilken knap der var hvad. Nu skulle være kunne få nogle kills. Ah, come on, man! Hvor dør han der ikke der? Det er sådan noget. Ej, så kommer han ikke. Nej, hvor han irriterer mig, han der. Så, nu tager mig sammen. De bringer mit A-game, så smadrer vi dem alle sammen. Og dør de alle sammen. Sniper in 10. Sniper rifles on the field. Huh? Okay, hvor... Damn, blev han lige af. Ej, så kommer ham der igen, mand! Ej, hvor belastende!
hvis jeg så også kunne huske, hvilke knapper der er, jeg skal trykke på, så ville det fandme være godt. Ah, der er ikke noget bedre end at ydmyge sig selv på en stream. Ej, men han dør ikke engang af, men slår ham. Ja, fordi jeg pisser hammeren af ringen. Læg dig. Okay, rammer jeg ham ikke lige der? Jeg skulle ikke tage alene. Sniper rifles on the field. Assassination. Ha, jeg fik ham. Og han sad med en sniper. Men hvorfor laver de stadig de der åndssvage assassination ting? De er irriterende. Game over. Defeat. Ha, jeg er så dårlig med en sniper. De er virkelig så irriterende, de der assassination ting. Jeg fik... Ah, nu er det 7. Nå. Åh, dengang der ikke var et emne, så var det fandme rart. Fordi så, når man assassinated en, så... Åh, kæft, der er dårlig forbindelse i dag. Nå. Den er den, der forvarer mig på. Åh, svær. Du. Your playlist rank silver 1. Det er som sådan en army fly call out bare. This is silver 1. Slayer. Hvad er der der? Control power weapons to eliminate the enemy sniper rifle bitches. Get to the sniper. Ah, for pokker. Så render han hen og samler den op. Haps. Åh, oh, kæft, godt snipe. Okay.
det ikke, da de Yankee sniper. Hold da! Jesus! Ah. Kan man også tage en modspiller ned? Hvor smed jeg nu den der sniper henne? Hvad er det? En carbine. Skal vi ikke have, vi skal overhave den der sniper. Ah. Nej, for at betray. For satan der også. Det er så ikke... Åh, næste gang jeg kommer på banen, så skal jeg vente afsendt i lang tid. Hvad ligger der herovre? Så den vil jeg også gerne lige have fingre ind. Hvor fanden er der en BR egentlig? Nå, han er på sniperen. Sniper rifles ready. Sniperen er ligesom Halo 3. Den kan jeg slet ikke ramme med. Ah, for... Ej, der er problemer med ting. Okay. Åh, det kommer til at være et problem resten af tiden, tror jeg. Kommer til at være en dårlig broadcast. No. Jeg bruger ikke rigtig noget andet på mit internet. Wow! Ja, igen, problemer med din sending. Ja, kvalitet af sendingen. Ja, nej, det har intet med det at gøre. Det er Twitch, der er noget lort. Ah. Ah, han er shotgun. Fordi, altså... Jeg har... 140 megabit forbindelse. Ah, hvis der så kunne de her lorte controls. Ah, det går bare ikke godt i dag. Blanding af mig, der er dårlig til at spille Halo, og mig, der ikke kan finde ud af at spille controls. Der har man en god onsdag aften, så nej. Jeg fik ham. Skarshot.
Scattershot, ikke en shotgun? Weapon pad in 10 seconds. Weapon pads. Der er sniperen, ja. Ej, han skulle sgu ikke være sniperen. Caster in 10. Oh, det var en... What? Det var en battle rifle. Hvor? Oh. Det ligner lige en battle rifle. Ah. Enemy team nearing victory. Seconds to sniper rifle. Sniper rifle's ready. Plasma caster in 10 seconds. Plasma caster ready. Ja, det er ikke der spændende ting her. Ligger når man gider her. Nej, jeg kan bare drage. Nej. Ej, gud. Hold nu op. Ej, lige for en battle rifle, så hopper jeg ud over kanten med den. Og hvad ligger her? Nej, jeg følger op. Ej,
Nej, man kaster også dårligt med granater. Hvad sker der? Det bliver sidste kill. Øv. Nå. Nu skal jeg trække den sidste her. Det var ikke så godt lavet. Jeg har Disabled Assassination, så gider jeg sgu ikke det der. Nå. Fik jeg så ikke ændret på dem? Jeg fik faktisk ikke ændret på dem. Kan man ikke gøre det endgame? Slayer. Åh, kan man. Dammit! Åh, han er dømmer. Gain the lead. 10 seconds to rocket launcher. Rocket launcher's on the field. Distraction.
Alt det der, det krævede vist lige en lille bitte teabag. For han havde da godt nok sagtens for at dræbe mig. Ej, hvor er jeg dårlig med den der sniper, lidt ekstremt, mand. Sniper's up. Ej! Hvor er det nederen, at folk bare hele tiden bruger assault rifles, altså. Åh, det er stadig en af de ting, der irriterer mig, det hele, det er så godt. Burde være fjernet. Burde være uddød. On the field. Nej, en viewer! Velkommen til! Kan vi lige se, hvem det er? Det kan vi ikke engang se. Men velkommen til. Det går ikke så... Nå. Det var gik igen! Jeg vil ikke sige velkommen til, fordi personen gik sgu igen. Så kedelig er jeg. Ej, det er faktisk nederen i forhold til... Nederen selvfølgelig ikke. I forhold til sidste gang, der var der faktisk nogen, der kiggede på mig. Det er der en. Er det på skud? Åh, der er der er åh, der er ah, så dør jeg jo. Ja, fedt kom. From the grave. Gate the lead. Weapon pads open. Aha. Ah. Der skulle måske bare tage sniperen. Det er lidt dumt. Gain the lead. Nu er jeg på banen igen, og i live. Så misser vi lige en 2 sekunder. Det er elendigt.
rocket launcher. 10 seconds to rocket launcher. Rockets are up. Nej. Ikke skyd mig. Ej, så kommer der kommer der fandme alligevel en, der skyder mig bagfra. Nå. Man må da sige så meget i forhold til tidligere Halo-spil, eller i forhold til Reach og Halo 4, så er det faktisk et udmærket Halo. Folk bare kan lade være med at bruge Assault Rifle hele tiden. Det er en ting, der stadig hænger ved, det er det der Assault Rifles. Folk skal spamme den der Assault Rifle hele tiden, i stedet for at prøve at spille med Precision Woven. Det er en af de ting, jeg altid havde ved Halo. Sniper rifle in 10 seconds. Sniper rifle's ready. Og så får jeg en BR lige til sidst. Lige når vi får starten, så finder jeg en BR. Nej. Okay. Ah, fedt. Du har lavet helt op. Ah, næsten. Det var dårligt. det var ikke så dårligt. Var det, jeg ved ikke, om det vil sige, det var. Og så. Går og brokker mig over, der ikke er nogen BR, så finder jeg en til allersidst. Okay. Åh, det fungerer lidt at sætte den ned af. Slayer on Orion. Oh, jeg har næsten lige siddet og set det sæson 2 i Yu-Gi-Oh, så jeg kommer til at tænke på Odion, ham der er den høje. Til dem der ser Yu-Gi-Oh. Og han der Odion, han der Marix. Første mand, eller hvad fanden man skulle kalde ham. Ej, lån slag til mig. Fanden også. Okay, hvad sker der for det der med, at folk de croucher og skyder med spammer med en assault rifle? Er det noget nyt i Halo 4 eller i Halo 5, der gør, at man skyder bedre eller hvad? Så skal der også bare sidde og crouch med en assault rifle eller andet sted. Skyder man bedre, eller? Ja, se, jeg kan headshot, ikke?
Okay, han er her lækker da godt nok. Hold nu op. 10 seconds to railgun. Okay, så nu kan du simpelthen blive skubbet af dine teammates. Railgun ready. Ah, så får han bare! For pokker. Men okay, DMR mod en BR. Ja, DMR. Desværre. Gå nu væk med den der assault rifle der. Han samler ikke engang nogen af våbne op. Han render bare lige videre. What? Lost the lead. Oh yeah. Ah. Okay. Nej. Så. Velkommen til jer. Sådan her sidst på aften. Altså aften, eller hvad man skulle sige. God aften. I hvert fald. Og de vil igen. Ej, fuck, det er han der. Det er nu egentlig meget sjovt at sidde sådan hele aften, halvanden times tid, og sidde og snakke med sig selv. Det er tit det kloge, og det er sundt. Åh, oh, jeg kan ikke det der med folk, der bare... Det kan jeg simpelthen ikke. Jeg ved godt det, jeg ved godt. Men det der spray and pray, der vil jeg bare få. Der vil jeg bare håbe, at folk vil gå over og spille noget som Call of Duty eller Battlefield eller et eller andet. Eller. En der kigger. Okay, nu lader jeg være med at sige god aften til den person der kigger, fordi de sidste par gange jeg har sagt god aften, der er folk bare gået igen. Så her. One shot! Body shot! Yeah! Nu er det faktisk bare et asshole, der ikke gider at sige god aften.
Der går personen sikkert bare ikke. Selvfølgelig an på, hvem personen er. Ej, kom! Så skal der lige sparkes til mig. Lad bruge nu et ordentligt våben, så kan det måske være, at du kan få lov til at sparke til mig. Ja, hvad ved I? Hvad ved I? Åh, au! Okay, han vil han vil lidt lande ham der i hvert fald. Okay, hvad skete der lige der? 10 seconds to railgun. Railgun is up. Oh, igen, nu er der kigger. Kills to win. Ten seconds to sniper rifle. Sniper's up. Ah, får jeg den ikke? Ej, den er jeg ikke. Så bliver jeg bare lidt for ind over enden. Seconds to railgun. Two minutes left. Railgun is up. One minute left. Pam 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 pam
du. Åh! Ej, dårlig score. Fik jeg. En 8-12. Hold da kæft. Kan den eneste ikke komme med det suicide? Hvad var hans tool of destruction? Hvor er den her undermandsby? Nej, kom med der fem suicide. Skal lige prøve lige med, jeg skal prøve forsøg. Kæft, det er godt snipet det der. What the devil?
seconds to railgun. Railgun is up. Ej, come on! Er den virkelig så overpowered, den der assault rifle der? Det der er fandme dårligt lavet. Ah, okay. 2-1. Ah, men vi er jo også 3-4. Vil der gå deres vej. Der er så ikke kommet nogen nye ind. Det er så også fedt, at de har lavet ændret på det system. Reach, der kunne du bare komme ind. Eller ikke Reach, det var Halo 4? Okay, så han må godt dræbe. Han, de kan godt dræbe os med... Ej, men det... Det er én, der dræber! Det er én, der smadrer os! Ej, nu må vi lige tage os sammen. Men nu vil jeg være nødt til ham! Øj! Ej, så bliver man bare smadret bagfra. Railgun on the field. Ej, virkelig. Så har jeg ikke mere skud i den. Det er også sådan bare fordi han skyder mig og lagger. Ja, hvad skal jeg gøre? Vi er mig og... Ganjaman! Det er sådan nogle her ting, jeg hader ved shooters. Det er, at man bare kan gå uden at... Okay, det folk skulle så også gerne blive straffet for det. Altså, det er støbe, jeg quitter. Jeg quitter generelt ikke kampe. Så må jeg bare tage de bank, jeg får, altså. Rail and 10. Det er 2. Altså. Vi får tæv af 2 spillere. Det viser sig også bare. Railgun is up. De to, der har kontrol over mappet. Han får ikke engang nogen af dem. Hold nu ferie! Nej, en der gider se med. Velkommen til. Ah.
dog! Ah, så får jeg mig ikke engang med. Nej. Ej. Det er tragisk, det her. Ja. Ej, men hvad kan jeg gøre? Altså, det er vildt så meget, som folk de bare kommer, og så skrider de, altså. Det er simpelthen bare en... Nå, har man også lidt safe. 2 minutes left. Railgun ready. Enemy team nearing victory. Oh, camo! Godt at nå at få ham der. 1 minute left. Ja, kunne jeg ikke, nej, fordi han stod bare der. Ja. Jeg kunne sagtens. Så er det en i det. Ah, ja. 10 seconds. Game over. Hold nu op. Åh, det gik vist ikke så godt. Nå. Skrid for starten af. Og går til sig. Det synes jeg. 21-11! Tjå! Nå. Sidste kamp for i dag, og så tror jeg, at... Det er også nok for dig, Greb. Det sker ikke rigtig meget. Lige at påstå. Slayer. Plaza.
så folk også allerede begynder at strefe K. Og spiller allerede ude i en uge. Jeg gider bare... Okay, det er sidste kamp, det her. Så jeg gider ikke at være med til det her. Det gider jeg ikke. Jeg gider ikke spille spil, hvor folk enten er så stille eller quitter. Eller ikke gider at spille, altså det... Så vil jeg sgu hellere bruge min tid på andre ting. Sådan noget, det bliver man bare sur over. Altså, hvis folk ikke gider spille, så kan de bare lade være med at gå ind og spille til start med. Altså, det forstår ikke folk, der går ind og... Jeg forstår simpelthen ikke folk, der har den der mentalitet med, at de skal enten ind og stå stille, eller skrid, eller quit den kamp. Jeg forstår det simpelthen ikke. Hvis du ikke gider spille kampene, så lad være med at overhovedet gå ind og spille spillet fra starten af. Det ødelægger sgu... Det ødelægger oplevelsen for folk, der godt gider spille. At der kommer en anden god, der ikke gider spille kampen, og så går han altså. Det her, det er bare en nedslagning af mig og ham den anden på mit hold. Det... Men som sagt, jeg gider ikke at straffes for andres... Fordi andre ikke gider at spille. Så jeg bliver indtil kampen er færdig, og så... Så er det jo bare sådan der, altså... Ja, han er sniper. Gemmested eller det her map, som bare kan sætte sig gemmested eller andet sted. Det kunne være fedt. Jeg kan huske, at Halo 3, der var der en gruppe mennesker, der kaldte sig selv for Hidden, for HLG, Hidden League Gamers. De satte sig forskellige steder og fandt gemmesteder i spillet og sådan noget. Det var så fedt. Det var fandme fedt at se, at de udnyttede fejl fra Bungies side. Det var altid sjovt at se. Ej, hvor er han heldig!
lige slutter af med, at jeg også leaver gamet for... Ja, det er bare mig, der bliver dræbt de næste 10, 20 gange, 30 gange, 40 gange, altså. Det er der ikke nogen, der gider sidde og se på. Så vi slutter med det. Desværre en dårlig måde at slutte af på. Men ja, sådan er det jo alle spil. Der er altid nogle fjolser, der sidder og spiller, desværre. Så synes jeg selv, det har været meget hyggeligt. Jeg har fået endnu en gang fremvist, hvor dårligt jeg er til at spille Halo. Ellers så er der ikke så meget tilbage end at sige. Håber dem, der forhåbentlig sætter sig og kigger på restreamen, får et par gode grin over, at jeg er dårlig til at spille Halo, så sagt. Og ellers så er der ikke så meget andet at sige end playstation.com/dk eller bare playstation.com, så kommer jeg automatisk ind. Det er en dansk side. Oprind bruger, tjek vores nyheder, tjek hvornår vi ellers streamer. Vi streamer med meget andet end kun lige Xbox og Halo. Det er bare mig, der kun har en Xbox, der kan streame. Så det er hovedsageligt der, jeg streamer fra. Men ellers tak for i aften, og på gensyn.